Hej med jer, folkens, og velkommen til den her friluftsvideo. Jeg håber, I er klar. Mr. Tue, han har brugen med, det bliver super fedt. Vi ligger her ved Nakkerhoved Fyr i Nordsjælland. Og det er fantastisk i dag. Vi vender rundt, så I kan få et lille view her. Og det er super fedt, Mr. Tue. Så velkommen, folkens. Vi skal op og slå lejren op. Lad os gøre det. Nå, folkens. Ligesom I plejer, så er det soveposen. Der er ikke rigtig noget nyt i kittet i år her. Hængekøjen hænger vi op om lidt. Så har vi en liner. Hvis det bliver koldt i nat, vi ligger som sagt ud til vandet. Det kan godt risikere, det bliver lidt køligt. Gaspluset, hvis vi ikke kan få startet bålet. Og underblanketen til i nat, fordi det kan også blive koldt i nat. Selvom vi er i sommermåneden her. I uge 28, slutningen af 28, så kan det altså godt blive koldt. Så vi har underblanket, fordi som sagt vinden kommer ud fra vandet af. Det kan blive koldt i nat. Og selvfølgelig, det skulle ikke blive regnvejr, men tager dem alligevel. Vi ved ikke rigtig, hvordan vejrudsigten. Den var meget ustadig til i morgen, så ja, nu ser vi på det. Lad os slå hængekøjen op. Så folkens, så fik vi slået vores hammocks op. Vi har underblanket med, som sagt, fordi det nok kommer til at blæse lidt, og vi er usikre på, om det bliver for koldt. Så for en sikkerheds skyld, så har man lige undertæppet med, så man ikke fryser. Jeg ligger der. Mr. Tue, han ligger der, og så kan vi jo bare kigge. Han står lige der. Så har vi den udsigt der. Og den her gang er det med havudsigt, Vabes. Ikke søudsigt. Så har vi selvfølgelig også en lille bålplads til os selv her, og vi har ikke helt handlet det store endnu, men vi er klar, og vi venter. Tredje manden, han skulle gerne dukke op her om ikke så længe. Det er altså Mikle, ham I har set før her på turen. Så vi glæder os helt vildt. Vi er helt benåret over, hvor fedt det er heroppe øverst på Sjælland ved Nakkerhoved Fyr. Vi er på toppen af Nordsjælland, op ved Nakkerhoved Fyr. Takket være Mikle har vi fundet det her helt fantastiske sted. Så vi har samlet branden, det har I set, og alt det der. Nu skal Mikle lige have sat sin hængekøj op, sådan er, når man er last man. Og så skal vi til at lave noget lækker mad. Det skal vi nemlig. Yes.
Nå, men her vi har... Nu har vi tænkt, nu skal vi ikke snyde den her gang, når vi skal tænde bålet, så nu gør vi det rigtigt. Med tændstål, noget birkebarker og nogle småkviste. Birkebarker er fantastisk, fordi der sidder noget saft, et eller andet der ekstra i... Ja, på engelsk kalder man det resin. Det er lidt ligesom harpiks på nogle punkter. Inde i barken her, så hvis man får skravet den godt og grundigt og får lavet en masse små snuller her, så burde man kunne få tændt det med tændstålet, når vi når dertil. Så vi skal bare have det her, så skal vi finde en masse småkviste, og så skal vi ellers bare i gang med at have tændt på. Super hyggeligt, Mikkel. Bare så du klarer, at alle dine syngeri, det kommer med på YouTube. Nå, skal vi se, om vi kan... Nå, det er bare sådan, jeg får det. Jeg skal lige roligt holde det ind over, så jeg skal helt ned i flammerne, så vi ser, hvordan det er. Ja, folkens, vi genoptager madlavningen her, og det bliver alene, fordi at, så folkens, det der er sket, imens kameraet ikke rullede, det var, at Mr. Tu, han væltede ned, og er heldigvis okay, han landede heldigvis rigtigt, men han har slået sin skulder af led, så de er på skadestuen, og jeg er alene herude. Og man kan jo ikke brokke sig over udsigten, men det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at vi skulle være her tre og have det super fedt. Og så sker der det, der ikke må ske, det er, at en af os kommer til skade. Heldigvis var man ikke alene, og det er det derfor, man altid skal tage to afsted på sådan nogle ture her. Selvom det måske er fedt en gang, at man tager alene afsted, så er det rigtig vigtigt, at man er to, hvis der skulle ske noget, som der så gjorde i det her tilfælde, så var vi tre. Og jeg spurgte, om jeg skulle pakke sammen, men de sidder på skadestuen lige nu. Og jeg fik at vide, at det skulle jeg ikke. Jeg skulle ikke pakke sammen, fordi at de sad klar, og de ville måske være her et par timer. Men jeg fik så at vide, at jeg bare skulle gå i gang med at lave den mad, som vi så skulle have haft alle tre. Så det vil jeg fortsætte med. En lidt skrækkelig historie på en ellers fed dag. Men han er okay. Og jeg har fået hjertet lidt ned, fordi at når man sidder her tilbage, jeg ikke rigtig ved, hvad der sker. Så ja. Men vi går i gang med at lave mad. Stegte kartofler med rosmarin og hvidløg. Jeg skal have hvidløgsflyt, og jeg skal have bøffer. Så det er jeg går i gang med nu. Og mens alt det her steger, så må vi selvfølgelig ikke glemme hyggen. Så skål, folkens. Gør det sådan, når man har glemt sin tallerken, så må man spise af fadet jo. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Og aftensmaden står altså på det, vi har lavet. Bøf, hvidløgsbrød, stegt i pande. Så det har fået alt fedten fra bøffen og fra kartoflerne, som er smørstegte med salt og peber, rosmarin. Og så er bøffen er skåret op i stykker. Kartoflerne er gode, fantastiske. Godt gået, Mikkel. Og bøffen er ligesom den skal være. Så har vi rundet, hvor solen den er gået ned, så vi er omkring ved en 10-tiden, folkens. Jeg tror faktisk, vi er nået til ved en 11-tiden nu. Og jeg sidder stadig her ved vandet, og det er fantastisk. Jeg nyder en øl, men lysene er så småt begyndt at tænde rundt omkring over på den anden side. Over i på den anden side af sundet,
Der er svenskerne så småt ved at tænde for lysene. Men det er super hyggeligt at sidde her ved stranden med vandet. Lidt ærgerligt, at gutterne ikke er her. Og folkens, klokken den er nu halv et, og folket er vendt tilbage. De har så været her en halv time, men de kom vendt. De sidder her. Og så er der ham der. Man kan ikke rigtig se det. Hvis man nu lige vender lyset, så kan det være, man kan se det. Ja. Så hvad har du lavet? Jeg har slået min albue ud af led. Jo. Så den er blevet sat på plads. Så jeg er lidt dopet på 15 ml morfin og lidt stesolid og lidt oxy et eller andet. Hvad det sådan var. Så. Heldigvis, så skete der ikke mere. Jeg har aldrig rigtig om at blive nede. Men de sidder her, og nu tror jeg, vi skal drikke en lille skid på. Det tror jeg er planen efter det stunt, som Mr. Two han valgte at lave. Så nu skal vi have en lille skid på med det, vi nu har her. Så det er også camp hyggeligt, fordi Mikkel han har sørget for det fede lys. Her folk, så blev klokken bare det 3. Og der gik lidt druk i den. Sådan er det jo. Og det er sengetid, så vi vil så småt lægge os i seng. De andre har lakser. I kan ikke rigtig se dem andet, end der er lys i horisonten og sådan noget. Så Mikkel han ligger derovre, og Mr. Two han går derhen. Det er meget mørkt, de kan ikke se det. Men de er altså på vej i seng. Super hyggeligt. Så jeg vil sådan set også finde min køje, hvilket er derinde et sted. Folkens, jeg har lagt mig i køjen, og det er tid til at sove her klokken næsten 3 om natten. Hvad laver du, mand? Du kan godt glemme det. Du kan godt glemme det. Din... Kom godt. Nu. Nå. Så tak for at give så. Kom godt. Godmorgen folkens, og klokken 10 nu, og vi har sovet rigtig længe. De er ved at stå op, og vi er det der, og jeg ligger i posen. Jeg tænker, det er tid til, at vi står op. Få lavet noget kaffe, få lavet noget morgenmad. Det blev ikke helt den solopgang, vi havde regnet med, fordi det er totalt overskyet. Så det er der selvfølgelig ikke noget at gøre ved.
Folkens, det var alt for nu her i friluftsturen sammen med Saki og drengene. De er gået lidt i forvejen, for jeg skulle lige lave en afslutning. Så tusind tak, fordi I ser med. Jeg håber, I har hygget jer. Det har været super fedt her. Og vi har fået nogle rigtig fede shots med dronen. Takket være Thomas, der har haft den med. Så det er bare det. Folkens, husk at like videoen. Husk at subscribe. Husk, der er masser af andet content lige her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Der er bare tilbage at sige, til vi ses igen. Ja, det er helt fantastisk. Hej, folkens.